What's up guys, Tom her her. I dag skal vi spille med My Summer Car. Oh my god. Det er så fucking langt siden, jeg spillede det her spil. Det skal ikke virkelig være nemlighed. Jeg spillede det her spil sidst helt tilbage for et par måneder siden. Jeg kan ikke huske, hvornår det sidst var, men det var edder langt siden. Det skal ikke være nemlighed. Sidste stykke tid, så har jeg bare siddet sådan, oh my god, jeg vil spille noget mere. Jeg vil nødt til at spille noget mere My Summer Car. Jeg kan ikke leve uden My Summer Car. Men det er nu gået meget godt alligevel, må jeg nok om, på trods af, at jeg selv mente, at jeg ikke kunne leve uden det, men det gik nu egentlig meget fint. Men nu er jeg endelig kommet ind i spillet igen, og jeg tænker, at vi lige starter ud med, jeg kan faktisk ikke huske, hvordan jeg egentlig kom, for at være ærlig. Men kan den her bil starte endnu? Og der har så et, vi skal choke. Oh my god! Okay. Så lyden før, den lød ikke så god. Det kan vi nok godt blive enige om. Okay, der er faktisk motorolie, så det ud som om. Og der var egentlig ikke mistet særlig meget, så noget tyder mig på, at der ikke er nogen loose screws. Den der lyd der, den lyder ikke gangster på nogen måde. Den lyder virkelig ikke særlig god. Og hvis jeg husker rigtigt, at når der er sådan en whining lyd, så er det alternator belten, der er problemet. Det er den her. Så er det fordi, at den enten er for stram eller for løs. Så hvis vi bare løsner den. Okay, så nu burde den meget gerne skrige mig i øret som en lille bitch, hvilket den også gør. Det er godt. Så fastner vi den en smule igen. Og den skriger mig stadig i øret som en lille bitch. Den skriger mig ikke i øret længere som en lille bitch. Men bilen gider ikke starten. Fedt. Okay, så det man kan gøre her, det er, at man kan gå ind under popular sites. Og så huske jeg på, som om, at det er lige... der er noget sted, der hedder troubleshooting. Et eller andet sted. Jeg husker som om, hvis du bare søger på troubleshooting, skriver troubleshoot, så har den de basale ting. Og der er også nogle ekstra ting end bare det her, hvis nok, som der er forfærdeligt. The starts, but doesn't stay on, most likely due to lag tuning. Ja, så det er også sådan, jeg tror lidt, det er det, vi har det problemet lige nu. Det er, at den ikke er tunet korrekt. Så den er tunet så dårligt, at den ikke engang kan starte. Choken skal ud over. Jeg kan ikke huske, skal den være ude i lidt tid, mens man har nøglen i? Ja, se, det er en gammel model der jo. Jeg kan ikke huske, hvordan man starter bilen. Altså, hvor fuck's ikke. Jeg kan ikke huske, om choken skal ud i lidt tid, hvor man så smider nøglen i, og så venter man en smule, fordi jeg så varmer motoren op. Er det korrekt, det her? Er det mig, der er fuldstændig fuld lige nu? Det værste var, jeg startede den her video og sagde, ved du hvad? Det første, der kommer til at ske i den her video. Vi rører bare ind i bilen, og vi kører væk. Det var ikke helt det, der skete indtil videre, vel? Nu vender om. Okay, lad os prøve. Kan slet ikke starte. Jeg tror, batteriet er dødt. No, jeg tror, batteriet er dødt. Den døde for øjnene af mig. Nej. Nej, løgn, du. Hvor er det uværdeligt spil, der er lige nu. Det gør også bare alt for at fuck mig op, føler jeg. Jeg tror, at det vi skal, det er at tune bilen korrekt. Men, okay, lad mig forklare. Jeg har udnyttet save editoren. Jeg valgte at spawne et batteri ind i spillet. Okay. I'm sorry. Okay. Jeg ved det godt. Altså, jeg kunne lige så godt bare fucking hack i Minecraft efterhånden, fordi jeg er jo et fucking hackersvin efterhånden. Altså, jeg er noget af det sørgeligste menneske i hele verden. Jeg er enig. Det er mig, der tager fejl. Det er mig, der er problemet her. Men jeg ved bare ikke bedre, okay? Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal gøre lige nu. Jeg er i en forfærdelig sag i mit liv, okay? Men med det sagt, så tror jeg måske, at jeg har fundet ud af, hvad problemet ligger egentlig på. Jeg tror, at det er distributoren, vi skal gøre noget med, okay? Distributoren. When the engine speed increases slowly, there is no power, it cannot start, it stalls, chokes, you need to set the ignition faster, turn down. Så jeg tror jeg lidt, det må være den her, der er en distributor, right? Hvis jeg var en distributor, hvad ser sådan der ud? Jeg ved det ikke helt. Ja, det er sådan der, hvad ser ud. Det er en distributor, fuldstændig. Og den skal turns nedad, hvis det er et problem. Hvis den ikke kan starte, så skal den turns nedad.
Og ned, det er selvfølgelig... sådan der. Er det rigtigt? Okay. Kan det starte nu? Vi starter ud med at tage noget choke. Og så prøver vi at starte. Svaret var nej. Den kunne ikke starte. Så vi er da den anden vej. Ja. Vi er da den anden vej. Så der prøver jeg en til. Fuck. Advanced tuning. Selvfølgelig, vi skal lave avanceret tuning nu. Det er der problemet ligger. Vi ikke lavet den avancerede. To tune on perform ignition timing. To adjust, loosen distributor, hold down screw with flathead and blah blah blah. Rotate distributor clockwise or counterclockwise. Rotate distributor clockwise, scrolling down. Clockwise, det er den der var. Okay. Det er hold. Er det, at jeg scroller op, så? Nej, det er, at jeg scroller ned. Sådan her. Er det cool? Okay. Okay. Rotate distributor clockwise. And you will produce a high chipping sound. Different from the... Hvad står der her? If the distributor too advanced for better performance, it should be advanced as possible without pinging. First scroll up the distributor until it cannot be scrolled anymore. We'll stop it. Then advance until the tipping begins. Okay. Put gas in it. Har vi overhovedet gas i den her? Prøv at vende, er Zetsun af en diesel eller benzin? det er også bare besværligt, det her spil, altså. Er det diesel eller benzin? Det er gasolin. Okay, har vi hos mit benzin i lortet? Har jeg fucking lige svejset en fucking motherfucker udlagt et batteri, fordi der ikke var, benzin i bilen? Dude, fuck mig. Jeg kan ikke huske noget. Det var værdeligt. Det er som at spille til spil, hvor du har amnesia eller sådan noget. Det er som om, jeg har glemt alt i hele verden. Okay, så den er bare rigtig tung, kan jeg så fortælle. Er det en mælkebøtte? Nej, det er lys. Altså, ja. Der er ikke med en update siden jeg spillede, så ved jeg ikke, hvorfor jeg forventede, at der var kommet mælkebøtter i spillet. Der er ikke været nogen update siden. Det er vist noget med, at næste update, det er full release, så er spillet færdigt. Nej. Døde jeg! Jeg nægter. Alt er fire. Oh my god, dude, det her spil er så fucking forfærdeligt. Hvorfor? Jeg blamer Wikipedia-siden. Hvorfor siger de ikke på noget tidspunkt i Wikipedia-siden, at grunden til, at din bil ikke starter, er fordi den mangler benzin? Hello, what the fuck, dude? Det er ikke min skyld, at jeg ikke tænker så langt, okay? Bilen gad ikke starte. Jeg har siddet i flere timer og bygget bil. Jeg forventede sgu da, at bilen den havde benzin på. Eller jeg... fuck mig, dude. Det værste, jeg ved endda, at de skriver... Jeg ved endda, at de siger, at den skal have benzin. Så det er sådan et bullshit, der sidder og sætter. Jeg ved, der står i fucking guiden, der skal benzin til sidst. Men det er fordi, jeg ikke kan huske noget, jo. Det er fucking lang tid siden, jeg har spillet. Oh! Den startede! Åh, hvad er det for en whining, dog? Jeg tror, den her, der fucking siger, at den er... Eller... Jeg ved ikke, hvad fuck det er, men jeg prøver at fucking at få den til at sige. Se! Den stoppede. Kan den holde sig op længe? For det er også en ting, der er værd at overveje. Det er, om den kan holde sig tændt længe nok. Og det har også noget at gøre med den her distributor, hvis nok. Og hvis jeg husker, hvordan man tuner rocker shafts. Måden, jeg plejer at gøre det på, det er egentlig, at...
Ja, altså, som der står i guiden, der er, at den skal være så loose som overhovedet muligt, right? Hvordan gør man så loose som overhovedet muligt? Det er, at man scroller den her. Fuck. Er det fordi, choken skal være på? Jeg tror, at distributoren, som har fået den til at springe, sådan der, sådan, der distributor er ikke særlig godt sat ind. Tror jeg. Lad os prøve på at lege med den der. Så nu klikker den. Og så skal jeg bare scrolle tilbage ind, til den ikke klikker længere. Og... okay. Så nu burde de være så loose som muligt, eller så er de så fasten som muligt, right? Det er enten eller. Men det der er så irriterende med de her guides, der er, at de ikke fucking forklarer, hvad er scroll op og hvad er scroll ned, hvilket er fucking frustrerende. Den der beaten gad altså ikke at holde sig kørende, hvis choken var nede. Ja, det er et problem. Hvad fuck er det, som der gør det? Jeg tror, det er distributoren. Faster turn down. Hvad fuck er det der, baby boy? Jeg forstår ikke, hvad du siger. Så tænk du særlig tydelig i, hvad du mener, brødder. Okay, jeg tror, det er det turn down. Jeg scroller ned, okay? Jeg scroller ned. Hold den så åben lige nu? Kører det nu? Det er sådan noget. Nice. Nu er så et andet problem. Troubleshooting. Hvor var den? Er jeg ikke hende her? Gun sound. The car keeps making gun sound. Det er... oh my god, skal jeg bare fucking læse en halv roman omkring en fucking carburetor, dude. Er du fucking seriøs? Okay. Faktisk, prøv at vente. Har vi ikke installeret... jeg har sgu da den her. Fuel mixture. Fuck. Hvordan installerer den? Vi har den jo lige her. Der. Skal den have ledning? Jeg kunne huske, om den skal have ledning. Så den skal have ledning. Fuck, hvor fanden skal den? Den bliver automatisk installeret. Og perfect. Det ser ikke godt ud. You can lean to this will... okay. Så 14. Jeg er ret sikker på, at måden, du ændrer den på, er ved... er den der skrue? Okay, vi skruer lidt på den her. Jeg skruer nedad. Og hvad ligger vi på nu? Vi ligger på... okay. Okay, det ser meget godt ud, right? Right? Okay. Right? Altså, det... så hvad har vi ellers brug for? Tuning. Vi har lavet valve tuning. Vi har lavet carburetor tuning. Dude, hvorfor står der så meget her omkring det her? Once the temperature should be halfway. Jeg prøver, men det er rigtigt. Man skal tjekke det her, når den er halfway temperaturen. Og det er den også lige nu. Der er common issues her også. Ja, okay. Super. Kan vi vide, om vi kan køre den her bil lige nu? Holy fuck, den kører. Ups. Holy shit, dude. Endelig kører den. Oh my god. Holy fuck. Vi er ikke engang færdige nu. Okay. Kan den køre? Det kan den. Og den kører faktisk meget fint, faktisk. Okay, det er nok en af de bedre installationer af den her bil, jeg har haft i deres bil. Jeg tror, jeg lavede den her bil 3 eller 4 gange. Og jeg har oplevet, hvor at når den er blevet lavet, så kører den som pis. Hvordan man gør det her. Det er den her. Fuck, jeg kan ikke huske, hvordan man bruger den her, okay? Fuck. Sådan der. Vi er fremme, vi kører. Skidegodt. Okay. Whoops. Sådan der. Jeg er bare styr på den traktor her. Det har jeg altså virkelig. Så hvad er planen med bilen nu? Så lige nu, så kører den. Jeg sidder lige nu og roser, at den kører pisse godt og sådan noget, ikke? Det er løgn. Den kører ikke særlig godt, okay? Så sagen er den, at hvis jeg ikke... hvis jeg bare kører lige, så kan jeg se, at den drejer hele tiden, right? Du kan godt gøre det her manuelt, okay? Du kan godt fikse det her manuelt, hvor du går ind til hjulene,
Og så retter du på hjulenes angle en smule manuelt, indtil det er perfekt. Og du kører lige. Jeg vil dog sige, at det er pinefuldt og forværdeligt projekt at begive sig ud på. Jeg har prøvet på at gøre det en gang før, og det var ikke det værd. Derfor så kan man gå hen til Fatari. Fatari er sådan byens, hvad kan man sige, sådan mekaniker, bilmekaniker, okay? Og han kan tune den for dig, han kan rette hjulene for dig, han giver dig nyt dæk. Der er to ting, jeg gerne vil gøre lige nu. Det er, en ting, det er, at han udskifter det delene til noget, som der er lidt bedre. Oh fuck. Det er løgn. Er det crankshaften, der ved at gå i stykker lige nu? Jeg er lidt bange for, at crankshaften ved at gå i stykker lige nu. Dude! Så det er også en ting, der begynder... Altså, normalt, når du starter... Det er spillet lige ved kommunen, right? Alle de dele, der var i dit hus, de var perfect pristine, alright? De var perfect condition. Nu, når du starter spillet, så er dine dele i motoren ikke pristine længere. Det er random, hvor godt de er indstillet. Så det kan være, at vi sidder lige nu med en crankshaft, der er på randen til at gå i stykker. Og det, jeg prøver at fortælle jer lige nu, det er, at man kan gå hen til Fatari. Han giver ikke perfekt den nye dele, men giver bedre dele. Han giver noget, som der jeg tror, det er omkring 50-70% wear, eller sådan noget. Og medmindre man bruger save editoren, så ved man ikke, hvad wear, altså hvor godt ens bil er indstillet lige nu. Så hvis du gerne vil have din dele skiftet ud hvor med noget, som der er perfekt, som der er 100% pristine, så skal du tage din motor fra hinanden igen. Og så skal du aflevere den del, eller jeg tror ikke, du skal aflevere den del, du gerne vil have en ny af. Jeg tror, du bare skal have den ud af motoren. Så du skal bare have den ud af motoren, så det der sige crankshaften, som der er, hvis, er den, der er i midten af din bil, altså af motoren. Det er den allerførste del, du sådan putter ind i din motor. Hvis den er i stykker, så skal du skille hele din motor. Åh, gud. Vi mistede ikke noget, vel? Det finder ud af, når jeg prøver på at sætte mig ind i bilen, og prøver på at starte den igen. Alright, vi kører igen. Hvad var der ved at snakke om? Jo. Så hvis du gerne vil have en pristine ny del af din motor, så skal du have delen ud, right? Prøv at vente, er rockershaften overhovedet på lige nu? Prøv at vente, er der overhovedet olie i motoren lige nu? Jeg er lidt usikker på, om jeg fik den installeret på igen. Gjorde jeg det? Det kan godt være, at den her bil ved at overpede på et eller andet tidspunkt. Det finder vi ud af på den hårde måde. Så fatter det mig, brødder! Vi skal selvfølgelig... der er 10% discount? What, Fatari? Det behøver du slet ikke at gøre, mand! Du er den bedste person i hele verden, du er så! Jeg vil gerne have wheel alignment, så den ikke helt sådan drejer. Jeg vil gerne brake check og repair, tak. Jeg vil gerne repair and broken parts. Fuck, det er dyrt. Hvor mange penge har jeg? Oh my god. Engine tuning? Nej. Lad os lade, som om vi har det helt fint. Engine factory spec. Det har jeg ikke penge til. Din 10% er ikke nok, Fatari. På et eller andet tidspunkt, så skal vi have nyt dæk herindefra. Og vi skal have alt muligt shit. Vi skal have... hvad er det, vi skal have egentlig? Vi skal have... Jeg kan ikke huske, hvad fanden det egentlig er, man skal have. Man skal have nogle ting for, at bilen ligesom kan blive lovlig. For der er nogle love omkring, hvor lovlig en bil kan være. Og jeg er ret sikker på, at for det første er jeg ret sikker på, at bilen lige nu her er tunet ulovligt. Okay, så ja, tak bro. Det er den fortæller os lige nu. Hvad fuck er det for noget? Dino time. Hvad fanden er det? Oh. Hvad er det? Nå, er det sådan, at man kan teste bilen her i den der? Nej, hvad? Hvad er de betalt for, Fatari? Hvad fuck har jeg betalt for, bro? Har du fucking snydt mig, man? Jeg ved ikke, hvad en Dino Time hedder hende. Tror du, jeg er bilfanatiker? Jeg fatter ikke, hvad fanden fire hjul gør. Altså, hvad fuck? Dino Monitoring. Sådan noget monetering. Altså, hvor man monitorer et eller andet. Jeg ved ikke bedre, bro. Jeg har ingen anelse, hvad det er for noget. Jeg tror, man sætter sig ind på den her bil. Eller man sætter sig op her. Nå, det er sådan noget, hvor man kører. Ah, I see. Jamen, så er der sådan noget, hvor du sådan ser, hvad den tophastighed er.
Men bilen kan ikke engang køre rigtigt endnu. Okay, så fair nok. Så nu hvor har vi afleveret bilen? Den får testet, den får tjekket brakes, den får tjekket broken parts. Og that's it. For at komme hjem, kan vi så låne hans Ferndale. Hans egen bil. Og det er den motherfucking bedste bil, den forfatter at køre i. Så, nu er sandheden sin time, fordi jeg snakker omkring, at man kan tjekke, hvor god stand bilen er i. Jeg har en mod til at tjekke, hvor god stand din bil er i. Og den hedder Engine Info, og jeg husker som om, at man klikker på Ride Control F. Kan vi se, hvor god stand den er. Vi har installeret vores lys. Okay. Så pistons. Oh my god. Det der mener det. Vores pistons er i dårlige conditions, alright? Pistonsne er det, vi har... jeg havde glemt installeret de her rocket char, eller den her overdel på. Pistons er det, I ser... Jeg er ret til at bare kigge på dem, men det er svært at udpege, hvad det er for nogen. Men dem, som der er her, hvor man kører lige nu, det er de her. Så du kan, I kan nok godt forestille jer, at der er mange ting. Det er den her, right? Det er en piston. Så I kan godt forestille jer, for at fikse en piston, så skal vi have meget af den her motor skilt fra hinanden igen. Før vi kan reparere, eller før vi kan udskifte en piston til en, som der er pristine. Så lige nu så får vi Fatari til at give os en ny piston. Og den kommer nok til at ramme omkring de 60% gå ud fra. Jeg kan ikke helt huske, hvor meget det egentlig er. Det er ikke særlig meget. Det er nogenlunde. Tuning. Så her kan vi se en hel masse pis, right? Jeg kan ikke huske, hvad vi sagde, eller hvad der stod, der var perfekt. Men jeg er grund til at vise den her mod, det er egentlig fordi, at hvis du er nøb, ja, det er som mig. Eller bare ikke rigtig magter at prøve dig frem hele tiden. Så det her er en meget nice mod, synes jeg, til at bare sådan have en anelse om, hvad fuck der sker, right? Så det personligt, så har jeg brugt den her mod, i min tidligere game, fordi at det her spil er bare en fucking mess ellers. Så jeg vil lige hurtigt gå ind i den her mod og lige kigge, okay, hvad der ved at gå i stykker, right? Hvad der ved at gå i stykker, okay, det her skal fixes. Fordi noget af det mest irriterende med det spil, synes jeg personligt, er, at når noget ved at gå i stykker, så går det i stykker, imens du er ude og køre bil og sådan noget shit der. Og det kan virkelig, virkelig være et dårligt timet. Tidspunkt, hvor at det sker på en måde. Hvad fanden siger den, at lysen ikke er her? Nå, det er fordi, der er ikke nogen lamper i. Der er ikke nogen pære i, tror jeg. Som siger, det er den klæver. Ja, okay, fair nok. Lad os prøve at se, om vi kan få den her til. Oh, fuck. Okay. Yes. Okay. Vi skal bare fremad, så. Jeg tror, vi går til højre her. Det er en hurtig vej frem. Oh shit, der er hurtig vej hjem. Oh fuck this! Det er godt at huske, at den her bil starter selvfølgelig i reverse. For det giver jo god mening, right? Og den her bil, den kører fucking hurtigt. Den kører... speedometer især, det er miles. Jeg er ikke særlig god. Og den er ikke særlig god til at dreje eller bremse eller som helst. Den er god til at køre frem. Og så er ikke så meget ellers. Nu er jeg kan ikke huske, hvor meget en mile er i kilometer i timen. Men lad mig bare sige, at den kører hurtigt. Meget hurtigere end Saturnalen. Jeg er ikke engang sikker på, om Saturnalen overhovedet kan komme til at køre lige så hurtigt, som den her kan egentlig køre. Selv når du får den fuldt opgraderet. Men i det mindste, så kører Saturnalen ordentligt. Altså den kører godt. Den her bil kører ikke særlig godt. Holy fuck, vi kører hurtigt nu. 100 miles. Kan jeg overdreje deres sving? Hun er død. Oh nej. Oh shit, mand. Okay, jeg laver lige på kanten, jeg kan godt mærke. Okay. Brems. Vi bor lige herinde. Okay, ja. Det er godt. Ja, men jeg havde også lige lyst til lige at tage en uvending, kunne jeg godt mærke på det hele. Det er som det er ikke en uvending, det her, men... Jeg havde lige lyst til at lige tage en... Ja. Jeg havde lige lyst til at lige drifte lidt i jorden. Og så lige op her, og så havde jeg lige lyst til at tage den her vej, og så sådan her. Det var sådan her, jeg havde lyst til at køre. Det var sådan her. Alt under kontrol. Ja, jeg havde også lige lyst til at lige op der, og så havde jeg lige lyst til sådan. Yes, sådan der. Så nu vil jeg gerne hjem. Som I kan se,
så vil jeg gerne hjem nu. Ja, jeg havde lige lyst. Jeg vil... Så, nu vil jeg gerne hjem. Sådan her, så. Så kommer vi hjem af, lige så stille. Forfærdelig bil at køre rundt i, den her. Ganske forfærdelig. Oh, nej! Overliv! Fuck mig. Okay, kan vi starte radioen? Jeg tror, jeg skal have noget beroligende. Og det er beroligende, den her. Stopper de? Stopper sang allerede? Oh fuck. Jeg troede, de skulle køre en mand ned. Er det usikker? Sagen er bare den med den her bil, den kan ikke bremse. Så hvis han gik ind foran vejen, eller gik ind i vejen, så var han nok en død mand endnu. Oh fuck. Drej for helvede! Oh, ikke så meget. Ej, nej. Så skal vi lige ikke dreje sådan der. Nej. Hold da op, det er en beroligende radio, det her. Det synes jeg. Jeg er så stille i mit sind lige nu. Hold da op! Det er virkelig beroligende. Jeg tror, jeg skal have hørt på en anden hurtigt. Var det det? Der har vi sgu noget. Altså, der er vel ikke musikken, der kommer bedre til at køre bil, sikkert. Nej. Hvor skal jeg hen? Hvor går jeg hjem på helvede? Jeg hader det her. Det var en færdelig oplevelse. Det der radio, nu skulle det bare pik. Jeg slukker bare for radioen. Det er tydeligvis noget værre omgang. Røv. Pis radio. Oh my god, hvor tager jeg hen? Hjælp. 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 Hold da op. Nej, hvor tager jeg den her bil, ikke også? Det er helt sindssygt. Jeg hader den så meget, mand. Okay, lad os lige, hvor meget har den egentlig benzin? Masser. Okay. Lad os lige se, om jeg har en regning. Det der synes bare, den amerikanske drøm om igen, det er så. Oh, holy... Phone comp! Vi er tilbage lige igen, gutter. American Dream. Nej. Du kører i en fucking busk. Som fattig. Nej! Okay, drifter bare lige ind. Det er fint. Martin er det her. Vi er næsten tomme. Jeg var ved. Oh my god, dude. Har jeg ikke slukket for den endnu? Holy shit. Nej, fuck, nu tænder jeg for den. Sluk. Oh my god, jeg var ved at for alvor blive til en hobo, jo. Jeg har sikkert fortalt det før, men hvis man lader den her stå for længe, tændt. For det første kost... Der er en, der ringer til mig. 2 sekunder. Jeg kommer lige om lidt. Ja, hallo? Mushi mushi. Oh my god, bedstemor. Oh my god, bedstemor. For fuck's sake, bisse. Nej. Jeg har virkelig ikke lyst lige nu. Bedstemor, du giver mig ikke en skid i forhold til den mængde arbejde, du kræver af mig. Du giver en natter. Du er ikke det værd. Det er sådan bedre for mig, at du bare sulter. Det er nok den dårligste job. Det er næsten værre, end at plukke hindbær. Sorry, jordbær. Det er ærligt talt, at skulle give mad til bedstemor. Alright. We good. Hvad er klokken? Den er sent. I morgen har vi en lang dag. Jeg har en lang dag foran os. Så planen er, at vi tager hen til... Vi skal hen til... Prøv lige, havde jeg købt en fucking mosquito spray? Det husker som om jeg havde. Havde jeg købt mosquito spray på et tidspunkt? Måske ikke alligevel. Jeg troede, jeg havde købt mosquito spray. Så planen i morgen er, at vi køber... Nej, sorry. Vi tager til resteplads og henter
vores dunke, vores tomdunke. Så jeg er ret til på, at jeg har forklaret det før, men når vi giver ham der gutten Kill You, vores hjembryg, når han så drukker sin Kill You, så vil han smide det i restepladsen, alright? Så kan bare genbruge de tomme juice-dunker, og det sparer vi de penge med at skulle købe nye juice-dunke hele tiden. Men det kræver bare, at man kommer over til restepladsen. Men ja, så det er det, der er planen næste gang. Det er at tage til resteplads. Vi skal også købe noget mere mad, for vi har faktisk kun en omgang pølsebrød. Har vi mad her? Nej, vi har ikke en skid mad. Vi fucking ved at løbe tør for mad også. Vi løber ved at løbe tør for druk. Jeg husker også, som om vi er lidt tør for øl. Jeg er ret til at vi løber tør for øl, faktisk. Vi er faktisk ved at løbe tør for alt. Altså, jeg har ikke drukket en bajer i hele dette døgn. Jeg har ikke drukket den eneste bajer i den her. Det er fordi, jeg bygger bil jo, så jeg har bare ikke været for stresset til at drikke bajer. Men jeg kan godt mærke, at min lever, de er ved at gribe sammen. De vil have noget bajer efterhånden. Jeg kan også godt forstå dem. For anden gang i streg, så vender vi hele vores liv rundt igen. Hvor at vi fra har ingen penge til en masse penge endnu en gang. I så fald tak for som alle sammen. Håber I kunne lide videoen. Vi fik endelig bilen i gang. Holy fuck. Pog champ. Det kunne sgu noget.